lige meget. I dag det er den 8. december, og i dag er det min første basketvideo, så lad os bare komme i gang. Vi skal lave en slags top 10 dunker. Det var bare det sådan, jeg har min mor til at filme, fordi min telefon ikke har så meget strøm, men det er lige meget. Skål, stop. Det er første gang, jeg venstrehåndsslammer den. LeBron James! Skål! Nå, det var noget for den her video. Lidt af LeBron James. Nogle blunk. Bum. Først basketvideo. Så vil jeg lige slutte den video af med en slam dunk. Gør klar.